så måler de omdrejninger, og Simply Green var måske lige lidt for høj. Og på bane 2 skal vi til at gøre klar til... Nu er jeg i tvivl om, det er Sømælk, det tror jeg faktisk det er. Det er Sømælk, den atbruser, som også var testfuller, skal ind og gøre sit forsøg. Nu er der sidste chance. Sømælk, den atbruser.